Bøtte er et område på Sydfalster, hvor en stor del har ligget under havniveau og er blevet drænet. Omkring 1860 startede man et stort projekt. Det store landvindingsprojekt og dræning af området betyder, at man pumper en stor del af nedbøren, der falder ud til kysterne i området. Dermed sænker man grundvandsspejlet, så det står under havniveau. Der fremprovokerer en saltvandsindtrængning i grundvandsmagasinerne, som truer drikkevandet i området. Vandværket på Rigløs har været nødt til at lukke indvindingsboringer, og vi har haft et projekt, hvor vi skal forsøge at finde metoder til at beskytte drikkevandsressourcen på Sydfalster og Bøtte mod den her saltvandsindtrængning. Tidligere har vandværket, når de har fået for høje saltkoncentrationer i deres boringer, lukket dem og lavet nogle nye længere ind i landet. Det er en mulighed, man kan gøre, men den kan man ikke fortsætte med i al evighed. Man bliver nødt til at finde en metode til at stoppe den her saltvandsindtrængning, fordi ellers på sigt er der ikke længere en drikkevandsressource i området, og så skal man så til at importere vand fra andre steder i landet. Og det er klart, det bliver meget mere omkostningstungt, end når man selv lige kan pumpe det op fra grundvandet i området. Og derfor gør vi alt, hvad vi kan for at sikre, at den ferskvandsressource, der er til stede nu, at den bliver der. Og det er ikke så let, fordi en meget stor del af den nedbør, der falder, bliver pumpet ud, for at det ikke skal oversvømme områderne. Men så bliver der samtidig heller ikke dannet nyt grundvand. Og der arbejder vi så med forskellige muligheder for at tage noget af det drænvand, der bliver pumpet ud til Østersøen, og rense noget af det, og så reinjicere det i grundvandet. Det er klart, at vi ikke tager noget forurenet overfladevand og pumper ned i grundvandsmagasinet, som har en fremragende vandkvalitet, helt uden nogen form for forurening. Så derfor skal vi sikre os, at man bruger den mest effektive rensningsmetode til at fjerne, hvad der måtte være af ubehagelige stoffer her i overfladevandet. Vi har målt på en lang række lægemidler, og det er måske det mest overraskende resultat. Vi har fundet dog på målinger direkte fra udledninger fra renseanlægget, har vi målt for over 90 lægemidler, og vi har kunnet måle mere end 30. Der findes ikke nogle grænseværdier for lægemidler i grundvand i Danmark. En stor del, så vidt jeg husker, var det 19 af de lægemidler, som vi fandt, de ligger over en grænseværdien for pesticider. Så der findes lægemidler i det vand, der bliver ledt ud til drænvandet, som kan tænkes at være et problem for økosystemer, både i vandløb og overfladevand, og som helt sikkert vil være et kæmpe problem, hvis de fandt ned i grundvandet.